Vi mærker en dyb respekt fra munkene i klostret over for ørkenfædrene. Munkene beskytter dem tydeligvis fra omverdenen og sørger for, at de kan leve et uforstyrret liv tæt på Gud. Ørkenfædrene har valgt at forlade klostret til fordel for et liv alene i ørkenen. En ørkenfaders liv er helt uden verdslige goder og komfort. Bortset fra en smule brød og tørrede dadler, som bringes ud til deres huler, er udvalgte munke et par gange om måneden. Da vi ikke umiddelbart kan få en aftale i stand om at møde nogle ørkenfædre, beslutter vi os for at gå på opdagelse i ørkenen omkring klostret. Vi har fået lov til at besøge et par af de tomme huler, som periodvis bruges af munkene i klostret. Hvad der i første omgang ligner et øde og ubeboet ørkenlandskab, åbenbarer efter nogle timers vandring flere små ørkenceller, som er så godt gemt og kamufleret, at vi uden vores guide ikke ville have opdaget dem. De huler, vi finder, står tomme, men vi kan se, at flere af dem har været benyttet for ganske nylig. Det er et stort øjeblik for os at træde ind over tærsklen til det, der har udgjort rammen om ørkenfædrenes asketiske liv igennem tusinder af år. Cellen består af rå klippevægge, som kun er brudt af små huller op under taget, som fungerer som vinduer. Derudover har cellen kun et overraskende lille og simpelt alter og en soveplads, som er placeret direkte på de bare klipper. Her er ingen komfort eller hygge. Det er tydeligt, at denne celle kun har én funktion: at beskytte ørkenfædrene fra nattens kulde og dagens brændende sol. Vi er tættere på ørkenfædrene end nogensinde før, og samtidig virker de frustrerende langt væk. Det virker som om, at vi har været for optimistiske og har undervurderet ørkenfædrene. Deres stærke tro og uafhængighed af den verdslige verden fascinerer os, men samtidig er det netop den kvalitet hos dem, der er vores største udfordring lige nu. Vi vil gerne møde dem, men det virker ikke som om, at de har brug for at møde os.
Efter en lang dag i ørkenen slår vi lejr for natten. Ørkenen og stilheden begynder at få tag i vores travle vestlige sind. Vi nyder tomheden og stilheden. Ørkenen er som en rensende filter. Larmen i vores hoveder fortager sig, langsomt, men sikkert. Det enkle liv i ørkenen er en inspirerende kontrast til vores liv derhjemme. Vi forestiller os, hvordan det ville være at leve alene i ørkenen i nogle år. Kan vide, hvordan det ville påvirke os. Men vi må være ærlige. Når det kommer til stykket, er vi ikke parate til at give slip på det liv, vi kender så godt og er trygge ved. Næste morgen kører vi tilbage til klostret. Her venter der os en god nyhed. En af klostrets engelsktalende munke, Father Matthew, fortæller os, at en ørkenfar er kommet ned fra bjergene til klostret.